Dortmund og forsvarsspilleren Lukas Piszczek har forlænget aftalen, så de nu har papir på hinanden til sommeren 2020. Lukas Piszczek har været i Dortmund, siden han skiftede fra Hertha Berlin tilbage i sommeren 2010. Nu er den polske forsvarsspiller blevet udstyret med en ny kontrakt, som betyder, at parterne har papir på hinanden frem til sommeren 2020. Det afslører Dortmund på sin Twitter-profil 32, og i Piszczek står i alt noteret for 290 officielle kampe for Dortmund. I denne sæson er det indtil videre blevet til 22 kampe på tværs af alle turneringer. Stream Salzburg, Dortmund PSG Sport Player.